sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi trække ud i det her dejlige Danmark vejr. Og ja, det er ret nice. Og så skal jeg så lave en lille serie, hvor jeg jonglerer. Og så laver jeg en video hver uge, og jeg gør det 10 minutter hver dag. Og så skal vi se om en måned, hvor langt jeg nåede. Nu! Så kom i gang! Nu! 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 Nu. Som kan se, jeg er ikke lige verdens bedste til det her. Men som sagt, jeg vil gerne øve mig 10 minutter hver dag. Så det skal nok blive sjovt, når jeg begynder at kunne ting. Så skal min far prøve sådan, der var kameramand. Venstre. Jeg vil sige tak, fordi I har set med på den her video. Og husk at abonnere til kanalen. Og ja, jeg vil håbe, jeg bliver meget bedre til det. De der 10 minutter hver dag, og jeg vil bare sige tak, fordi I har set med på den her video.